Goddag, velkommen. Ja, Klaas. Vi kan ikke sidde og se på. Jeg har selvfølgelig lige glemt at sætte mikrofonen op. En af de vigtigere dele af at lave livestream. Hvis man har. Det er mærkeligt at campe uden at have mikrofonen på, lad os sige det sådan. Mindre man bare var en knockout babe. Og det kan jeg ikke helt påstå, ja. Sådan der til gengæld. Nu burde det være sat op, så vi er klar. Bup. Og i dag skal vi lege lidt med Saraya, eller hvad hun hedder. Helten fra Overwatch, der kom med over i Heroes of the Storm. Hun er forholdsvis god. Hun er en tank, range tank. Dem er der ikke så mange af. Men jeg har slet ikke spillet med hende, så jeg starter lidt med at spille med hende her quick match. Hvilket er det første, vi skal til at lege med, se om vi kan... Okay. Se om vi kan finde ud af, hvordan hun fungerer. Og så skal vi jo selvfølgelig også have hende op i level 5, hvis vi spiller med hende ranked. Så det er de to missioner, her. For nylig fik jeg... Hvem var det, jeg spillede med? Ariel, en engelhealeren. Så, nu skal vi se en gang, hvad har vi af spændende skills, vi kan tage her. Okay, particle grenade, den er vi kaster sted. Er det den, der holder dem fast, eller er det den, der bare skylder? Five, four, three, two, one. Let the battle begin. Hvis max energy, hvor vi tager den der. See you to hell with it. Skal vi lige good luck til folk. Nu må vi se, hvad er det hun gør her. Hun får, det er noget, hun får energi af at blive skudt på, eller til skade, hvis jeg husker. Må du skyde dem her skud? Som så bliver stærkere, jo mere skade hun har taget, jo mindre liv hun har. 1 i 2. Looking forward to it. Så er det personal barrier her. Så går vi lige i gang. Just når man, hvis den her personal barrier bliver skudt, det er det, giver hende energi, så at sige. Shield ally, kan jeg sige. Okay, nu er vi så bare to, der løber rundt og siler hinanden her. Det gør selvfølgelig, at vi kan blive rimelig kraftfulde. Og så den ene ability gør jo så faktisk, at, at det skal lægge af til andre også. Haha, skulle vi lige efter den. Havde vi lige samme tanke. Det er sjovt med abilities. Okay, så falder den så igen, hvis jeg ikke laver noget. Shield amount, ja. Tager vi den der. Jeg ved ikke helt, hvad den gør, men nu må vi se. Til lidt noget. Et eller andet godt. Er det ikke næsten samme setup vi har? Vi har både en Savia og en Tassa der. Jeg skal bare have ham. Det er mit egen der, okay. Så ikke det jeg giver til andre.
I'll be to myself. Come on. Men det skal også lege med det spil, der man lige skal huske at kaste på ting og sager. Hvis nu fik de ham til gengæld. Så skal vi lige gå W og se lige, og okay, på engagement gør han kæft. Okay, nu skal jeg se væk. Scheisse, det var meget damage jeg med. Jeg skal ikke også få en Medivh, der kan finde ud af ting og sager der. Jeg spiller ham op på level 2 Medivh, og han er godt nok svær at få til at fungere med, når du ikke har et team at koordinere med. Godt skud til lanes igen. Lanes. Det går en længere kamp bedre ved toppen der. End ja. End der lige nødvendigvis var nødvendigt. Okay, vi skal selvfølgelig holde dem væk. Men sådan. Når det er globes, jeg skal samle. Okay, den er jo ikke så svær. Den er jo faktisk lige til. Shield damage absorbed. Contributes more energy, okay. Why not? Another shrine will be active soon. Do not let our enemy claim it. Center area. Okay, let's watch it now. Yeah. Vi har også det der event, vi skal op til. Okay, så sjovt det der. Og jeg skyder bare sådan videre igennem dem. I see. I
Fuck, fik jeg sådan en shot godt nok. Eller godt nok. Eller godt nok, ja. Og begge dele var chase. For deres skjold, remember me. Det var skjoldet og mig i dine tanker. Dammit, det går ikke vildt godt. Jeg vil da sige op imod en bedre Soraya end mig selv, ikke? Han har noget erfaring med at spille hende. Jeg aner ikke, hvad Soraya laver, for at være ærlig. Okay, så er der så den her. Tag den her. Den capture den. Så har vi en teammate, der stak af. Kan godt måske forstå om lidt. Udover man aldrig stikker af fra The Battlefield, men det går ikke vildt godt. Time to go. Skal vi derimod rimelig hurtigt ud og have forskellige lanes, for lige få en ekstra XP. Ah. Så har jeg gået efter at få fikset min emulator, hvor står i arcade-maskine. Jeg har en Raspberry Pi 2, som man selvfølgelig kan lave om til en arcade-station. Eller emulator-station, så jeg har hentet Raspberry... hvad hedder det? Retro Pi hedder det. Så har man et hav af forskellige emulatorer på den. Så synes man noget fighting her nu også. Det er ikke super godt det der, når vi skal op og tage den her, at vi lige har mistet to folk til vores teamfights. Faktisk utroligt på. Okay, fedt. Okay, vi har en enkelt mand op, men han bliver nok overfaldt nu. Han thrallen er. Desværre. Hvorfor står han er lidt irriteret over det, men altså, vi kan lige, selvom vi har 2-3 mand op, så vi kan de gøre noget, jo. Ouch, nu skal jeg tage lidt. Ja, det er lige kønne, jeg får mig tilbage. Skal vi klare til at shield Mr. Butchie Butch. Vi får to af deres nu. Og så er det okay.
Dammit! Okay, det går ikke sådan prængende, kan man ikke lige påstå. Okay, en armored high energy. Spell armor, okay. Sådan der. Kan det forhåbentlig også beskytte os. I tilfælde af, når vi bliver under spells. Indtil videre, en mand nede hver. De har længe kun noget bære, selvfølgelig. Så vi har lige en lille forspring i en enkelt mand her. 30 sekunder. Så er det bare næsten 3 mand foran, eller 3 mand, 3 levels foran. I will break you, ja. Vi må lige tage sammen og spille bedre her. Så vi kan deal de penge. Shit, okay, der er nogen der, der er nogen der. Stille herovre, kan vi se gamle to? Okay. Altid godt lige at damage optimere. Åh, folk de falder desværre. Det er lidt min skyld, jeg burde være med til teamfight, men nu skal jeg lige tage dem hernede. Okay. Og de skyder et par stykker dem her, så burde vi kunne recover hernede automatisk. Stille sig op. Sådan der. Beautiful. 3 på en gang. Ej, se noget smukkere. Så kan vi komme her og hjælpe med at defende. Og vi skal måske... Og hvordan vi været bare igennem det hele, fordi vi har et skjold, vi skal bruge til at lade vores energi op. Get away! Oh no, stop them from up. Not for that. Nu skal vi bare lige hurtigt have nogle af dem hernede. Skal der være med, at mit skjold forsvinder, når jeg lige pludselig dør. De mangler kun én. Oh, scheiss. Okay. Dammit, så fik de lige den sidste der. Og nu skal jeg eddermukke mig til at vække. Hvis ingen hopper på mig, så... så er done rimelig hurtigt. Jeg tror ellers væk herfra. Hvor er en lille bitte anelse højere op for musikken. Den lyd var lige lovlig høj i forhold til. Så lad os se, hvad sker der? Slow enemy in the center. Shit, lidt af effects. Second ally, okay. Altså den der var rigtig god, hvor man så deler skjold ud på to faktisk, hvis man... hvis man har gjort sådan, så man også fik energi for dem. Nu vil jeg faktisk overveje næste gang, den der. Jeg synes aldrig, at det er nok en i. Problemet er selvfølgelig måske, at jeg skal stå lidt tættere på The Edge of Battle. Så som jeg skal få det lidt til. Jeg tror også, at jeg vil vågen kaste shield på hende. Godt det der. Lad os lige prøve at liste tilbage igen heroppe for noget. Kan jeg lige have noget? Nej. Okay, lidt tilbage igen.
med liv. Lad os prøve at tage den her. Nu satte jeg på at gøre mig bedre, når jeg er fuld energi, og jeg har bare aldrig fuld energi, så... Jeg skal bare out in the thick of it. Kom, skyd mig. Give me energy, please. Recharge rate is reduced and effect radius is increased. Er det en af både plus og minus? Oh shit, det er hurtigt. Hun er godt nok underligt spille hende her, fordi det, normalt så vil du sådan en position der, som at du vil undgå at blive ramt. Men jeg vil du gerne blive ramt, altså. Goodbye, cruel world. Jamen, hun er godt nok skør at spille, altså. Det kan jeg slet ikke forene mig med. Jeg synes stadig, jeg bidrager til mit hold. Jeg har ikke taget lige så meget tæv som der, så jeg tænker lige så meget XP som dem, og det er så den, der er mest på os hold i den job rundt. Har lige været sådan en del hero damage. Okay. Men det problemet er, at jeg bidrager ikke så meget som en tank. Må jeg jo nok erkende. Fordi som sagt, jeg bliver bagud, fordi jeg er ranged, og jeg prøver at undgå at blive ramt. Hvilket så ikke hjælper mig med at få energi op. Men så til gengæld er jeg i stand til at levere damage åbenbart. Så. Det er selvfølgelig ikke så smart, hvis vi bruger for en kamp. Hvis vi bruger for en tank. Men vi har jo lavet stitches egentlig, så... Det er måske meget fint. Vi skal bare mere med i teamfight. Nu tager vi uden at få nogen smag. Så lad os komme ned og sige hej til dem hernede. Ouch, okay. Ouch, okay. Jeg hjælper mig så ikke helt så meget af det der. Jeg fik i hvert fald rigeligt med tæv. Hvis det var de objective, så klarede det meget fint. Particle grenade charges are returned at once. Ja, nu. Jeg skal bare lige med at fyre den af, eller hvad er det? Den prøver vi altså lige. Okay, det ser meget sort ud lige nu. Så du så faktisk rimelig overbevist om, at jeg ikke når at spawn igen, før vi er færdige. MVP. Ja, det går. Er vi overhovedet nogen op på hitlisten? Ja, okay, vi havde Stitches for den her tvivlsomme ære at Avenger Deaths. Hvilket så også betyder, at man er død mange gange, når man kan få den. Så den er ikke så fed at få, men det synes jeg i hvert fald ikke. Det kan godt være, der er nogen, der er stoked over at få den, den erklæring. ...25 dage tilbage med ekstra XP. Level 2. Beautiful. Men det bliver bare at hoppe direkte ud i eventet igen med Soraya. Se om vi kan få et eller andet til at virke. Men lige nu, mit mål sådan generelt er at få mine heroes op på level 5, fordi der er ligesom en guldbonus for dem. Og jeg har så godt nok ikke gjort så vildt meget for nylig, fordi jeg spillede en del ranked, men almindeligvis så kan man også gå efter at få... de helte, der er i gratis rotation op på level 5. Fordi nu har man dem jo, så kan man lige så godt lige få guld ud af dem, så at sige. Mens det er gratis, ikke? Så det er derfor, jeg har fået... Var det en af de gratis, jeg har fået for tiden?
Så skulle det faktisk være en af dem her, jeg ikke har købt endnu. Lad os lige sætte dem efter en gang her. Alarak, han var godt i sidste uge. Det var ikke lige ham. Nej, okay. Men det er fordi med Diff, han er gratis, ham har jeg prøvet at få op, men han har kun fået op level 2, men han er godt nok svær at spille, hvis ikke du kan koordinere med dit hold. Okay, hold op. Okay, så nu er eneste tank med 4 assassins. Og min person er en rimelig high damage tank. Og jeg spiller rimelig dårligt med hende som tank, så jeg håber ikke vores hold kommer til at mangle alt for meget, men lad os se engang. Hvad vi skal imod herovre, vi skal også imod nogle assassins. Blup. En melee, to ranged. Han kan garanteret også damage ved Rian. Det gør de fleste med ham. Også Melisa. De har to melee, to ranged og så en tank. Ja. Yeah. Vores er så melee, ranged. Tre melee, en range. Vi kan se, om vi kan lave noget rushdown med vores, så. Så må jeg lige se, om jeg kan få noget til at fungere med min. Igen, jeg er ny med Soraya. Hvis nogen har nogle tips, så må jeg gerne skrive. Eller bare sige hej. Så prøver jeg bare at se, om jeg kan get good med hende, så at sige. Jeg har ikke rigtig fundet op nogle skills, jeg bruger nu. Det er jo på min anden kamp, det her med hende. Det var den, jeg gik efter sidste gang. For every 3 enemy heroes hit by a particle grenade, it retard rate lowers up to 4 seconds. Okay, så det er simpelthen cooldown, der bliver op lidt mindre med den. Så den er jo fint nok. Og dens radius stiger. Det er jo fint. Det er 2 plusser. Jeg tror, der er plusser og minus, når man lader læse den sidst. Når den buy, okay. Så hvis jeg kaster shield på folk, eller mine allies, og de laver skade, så får jeg plus. Now instantly grant 2 energy. Vi kan godt prøve at gå efter den her for at få mere energi. Jeg er ikke vildt stærk med den her energi noget. Oh, dude. Ah, godt, jeg vil skal vinde med skjoldet til ham. Bare der. Tag ham lige... Godt det der, jeg skal lige hjælpe op på 50. Kom så, please, skad mig. Der er stadig 140. Jeg kan bare ikke få den op over 50, mand. Hvad sker der? Han må lige tage sig sammen her. Jeg må prøve at se, om jeg kan få nogle af de der... Åh, det der banger. Oh shit, okay, det var lige nok. Det var lige nok. Det var lige nok. Hold nu. Slap af. Så mange tips skulle jeg lade her. Lad os se, om Soraya, hun lige kan... give sådan nogle fifs her. Smut op. Top igen. Top i alle kategorier. We're the best. Det var vi lige for tæv, men... Rigtig godt. Men Ariel har jeg faktisk lige spillet op på MP5. Fået en lidt større forståelse af, hvad Søren hun er for en. Nu er jeg over 50, så skal jeg bare lige holde den her nogle sekunder. Godt, det der er på 100, yes. Acknowledge.
Kom nu. Okay, jamen, den tænker sig svært at holde alligevel. Man skal bare få noget banket helt op i top. Så sådan her. Increases damage, ja, så godt. Okay, increases shield ally absorb amount and reduces cooldown, okay. Sådan her. Beautiful, beautiful. Noget af det er også for en dejlig højde op her, så vi lige kan få hvis det er noget. Hvis det er noget af vores quest. Nu er vi over halvvejs. Nu er vi over halvvejs, ikke værst. Up. Run. Ned og dæk mig, please. Godt det der, godt det der, vi klarer den. We made it. Okay, nu burde vi kunne få nok til at bestå måske. Vi skal også huske sammen de der goddamn region orbs. Shield damage. Shield damage absorbed could produce more energy. Lad os bare tage den. Det er altid svært at få energi, så lad os bare lige koncentrere lidt på den med det her build. Og så har vi desværre mistet vores dejlige new light healing growth ting. Okay, jeg skal tage det her, har jeg godt fornemme på det hele. Ja, plus er det, at vi forklarede vores mission nu. Minus er, at vi lige mistede vores nuke-up. Det lyder lidt som plottet til en eller anden 90'er actionfilmer. Just lost the nuke. Call the president. Sekunder endnu. Det giver mig desværre kun lige 20, så jeg får den godt nok ikke helt op på 50. Okay, lad os lige, vi skal lige tilbage og heal, så kan vi løbe herind. Collection complete. Og så lad os se, hvad der sker af sjove ting herovre. Det er jo en helt ny verden med Soraya her. Jamen, de næsten tog lidt foran, okay. Det er sikkert, det tog min skyld, mens det har der bidraget med 5000 XP. Jeg var skadet, ja. Tak. Nå. Der er ikke mange sekunder til at nå at få noget skade til at få det der samlet ind. Okay, de er lidt langt foran lige nu. Nu står spørgsmålet, skal man løbe ned og teamfighte? Er det nu for sent, men skal man løbe ned og teamfighte i sådan en situation her, eller skal man bare sige, fuck it, det gælder egentlig lidt om at få XP lige nu, fordi at vi er efter. Jeg tror også, at mit hold de har vist indflydelse med, at det gælder med teamfight lige nu. Sådan det bare.
Okay, ramme begge to med. Ej, okay. Nu skal jeg til at væk hurtigt. No! Han tager en killerbold, den holder bare for lang tid, det gør den, altså. Der var ingen rimelighed i, at den bare skal holde 3 døgn, altså. Vi er simpelthen ikke på grund af, at den skulle være for det. Jeg skal løbe på top her. Jeg tror lidt, det er den ene side i kampen her. Jeg er lidt bange for, at den ikke rigtig kommer til at vinde i løbet af mit spil her. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan den skulle gøre det, fordi de er sådan lidt foran. Det er ikke som vi har nogle gode teamfights eller noget, altså. Det er ikke som der er nogen mulighed for ligesom at kunne vinde. De er både bedre spillere, og de er foran nu, så det er bare sådan, ja. Jeg får bare lige tiden til at gå, indtil kampen er færdig, og så se. Okay. Unstoppable, spell shield, gain armor at high energy. Det kan vi godt tage. Jeg kan ikke rigtig være her med. Kan vi godt lige løbe ned i midten her. Pas nu på, folkens. Okay. Denne gang holder han ikke længere, det er godt. Godt, da. Svær, jeg ikke nå kasten på dig. Gud, pas nu lige på, mand. Har vi fået? Nej, okay, de kom der, okay. Jeg skulle lige se, om vi havde fået de der mercenaries. Copyright strike for lige at nævne en gammel Rockset melodi. Og de vil gerne have heroen. Og vi burde selvfølgelig godt kunne tage ham nu. Tag vi den der shield, ikke? Den gør second ally. Skal vi rigtig give noget sjov nu? Så tager vi den her, så kan vi rigtig lige modtage lidt tæsk her. Standard. Tag den. Boom! Beautiful. Det
vi skal godt lige kaste vores nye gas, så vi kan simpelthen få det smadret i. I'll take boss. Hvad mener du med? Du vil take boss. Ouch. Ah, okay, bossen er på top. Der er selvfølgelig to bosser i den her. Ups. Lad os komme herop og kigge på den der. Se om vi kan forvente den her skide kamp. Okay, lad os lige gå indenom dog. Lad os sikre vej rundt om. Så nogen af skaller dem. Jeg tror bare, det holder godt med begge de to der. Aaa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 
Jesus, det var tæt på det der, mand. Han laver altså rimelig meget skade lige nu. Boom. Godt, det var et enemy fort. Godt. Lad os komme væk herfra. Hurtigt. Please. Lad os tage den der. Fordi nu er vores kuglelang rimelig høj på den. Det kunne være, at jeg ved ikke helt, hvordan den fungerer. Får vi den bare tilbage med det samme, eller hvad sker der? Den kommer rimelig hurtigt i hvert fald. Måske ikke helt med det samme, men den kommer i hvert fald for et halvt sekund eller sådan noget, så det er sådan. Husk, at vi tager på løg. Det er ligesom en nuke op på vejen, lige købte den ved et eller andet gammelt falderet russiske bunker. Der måske lige er nedlagt fra den kolde krig. Lad os se, hvordan jeg ser til det. Bum. Ej, vi burde kunne nå det, inden man kommer. Men så skal jeg til kringle os meget hurtigt til at væk nu. Åh, ja. Så ja. Min intention er som sagt stadig prøve på at lære hende der Saraya at kende. Det går lidt bedre end første kamp, det synes jeg. Selvom jeg lagde ikke lige så højt på skadestabellen. Men nu er jeg selvfølgelig også bare op mod fire rimelig hårdslående assassins. Så du til at presse bund. Oh shit, okay, nu er de tre. Fire. Please. Det tager på det der. Skal jeg bare være hurtig med den her? Vi har styr på, hvor de er. Vi har styr på, hvor de er. De er tre nede. De har en hernede også. De har en oppe toppen. Der kan da måske lidt spild for valget, eller hvad? Nu skal jeg til gengæld tage væk herfra. Så ser vi lige, vi kan lige komme over og hilse bare med her. Hvor skal jeg minions herovre med det hele? Bossen kommer vi nok til at skulle slås om. Og det er faktisk nok bedre, hvis vi skal tage hjem, for vi får noget fuldt liv her. Og så begynder de selvfølgelig at engage. Lad os pas på. Drenge. Godt, det der, vi fik picket en ud. Det er vigtigt. Nu står vi 4-4. Det er sgu lidt ekstra for den her musik her.
episk teknomusik. Okay, okay. Så vi bare bomber dem med whatever we have. Ouch, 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 ouch. Jeg klarer ikke den her. Desværre. Ej, jeg kunne lige kaste sig ned og kaste skjold på ham, hvis jeg lige har været ekstra hastig i min ability cast. Dammit, de fik helt vores hold næsten her. Vel, så får han i level, så lyder det. Ej, det kan vi begge to bare 21, det vil slås. Desværre, helt holdt ned. Ligger og sover. Sleeping with the fishes. Fedt, den tager egentlig op i. Så ikke der mærke til, at han havde en motorsav. Bruger han ikke rigtig sådan noget dog. Han selvfølgelig forarbejder lidt derop. Skåret noget træ. Vi kører jo på brændenden der. Derfor den ryger så meget. Der er sådan en kæmpe bål nedenunder den. Til at udvinde energi. Ja, vi er altså lidt på den. Selv fordi vi også kun er en lane, vi har clearet på dem. Nu presser den der ting lidt langt frem, det kan jeg godt lide. Det kan jeg lige se. Men det gør lidt mere, at der er en af vores lane, der ligesom presser. Det giver sig et ulempe, kan man sige. Jamen så dig. Han slår mig. Der er en, der kommer herop mere. Du er kommet tilbage. Hvad laver du? Okay, 3-3. Står det, mens vi burde lave den her nede måske? Så lad os bare presse dem med hernede. Vil du få mig? Hvorfor den? Nu følger jeg bare med herr Varian. Han er jo trods alt en prins, ikke? Så kan det jo være, at jeg kan blive hans prinsesse. Lidt butch prinsesse, men stadigvæk. Det kan være, han gerne vil have en ordentlig amazonekvinde, ikke? Der er ikke bange for ny teknologi. Den gerne er boss. Jeg skal nok ned og tjekke den i hvert fald. Farligt det her. Fuck toppen, vi burde godt kunne tage den her først, og så derefter teleportere hjem. Hjem igen. Desværre, dude. Det var desværre ikke lige stoppe dem der. Godt det der. Så pres frem. De fik godt taget lidt der. De var også til at presse ned i bunden, eller hvad? Vi kan lige fjerne det her, jo, hvis det var. Ah, det er ikke næsten lige meget at tage den camp, eller hvad? Så drenge, vi kan klare det her.
Tris. See you in hell, soldier. Se om vi nåede for den. Vi nåede for den. De brugte lige en nuke på det sidste. Okay, det havde, jeg havde ikke regnet med, at vi vandt den der, men vi kom tilbage igen åbenbart. Jeg fik ikke taget helt så meget tisk som Leoric for eksempel. Der spiller nok lidt bedre som en kampvogn. En kampvogn som en tank. Ikke lige for min kampvogn. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg lige oversat det til kampvogn. Lad mest XP. Til gengæld var altid i kamp. Okay skade, faktisk. Men Leoric tog mindre siege til gengæld. Døde færre gange i Leoric. Han døde 9 gange. Det var en del. Du får den, der gør du. Du er en smuk fætter hele vejen hjemme. Min smukke prins, så at sige. Så lad os prøve at lege lidt med Saraya, så vi kan få noget få skillsen endnu højere op. Jeg skal jo trods alt have den op på level 5 alligevel. Så fik jeg lige 2 level op for den der. Fik også rigeligt med XP. Lad os se engang. Vi fik 280, det vil sige så lidt under 300.000 XP. Men det kan jo til gengæld, vi får 350 for næste level, så jeg skal nok kæmpe med en 2 gange endnu, før vi får den op. Lad os bare få sat den i gang. Vi vil se en gang. Der er vist ikke nogen helte, der er faldet i priser end nej. Stadig 10.000 alle sammen. Så selvom jeg er rimelig guld, jeg har rigeligt med guld, så venter jeg stadigvæk lige til prisen falder på dem, til under 10.000. Det næste de falder til, det er som regel 7.000. Jeg tror ikke, jeg har set nogen, der falder til 4.000 med det samme. Prisklasserne plejer at være 15.000 lige når de kommer, som Sul'jin. Rydde det rimelig kort ned, rimelig hurtigt efter, måske en uge eller sådan noget, ned til 10.000. Og så er det så 7.000, 4.000, og så den billigste, jeg tror, jeg har set, det er 2.000. Så er jeg lidt usikker på den. Enten 4.000, eller så er det 2.000, der er den billigste. Så, men jeg har rigeligt at hælde at spille allerede med. Så jeg har ikke rigtig brug for at købe nogen, selvom jeg godt kunne købe 4 nu her. Men lige nu skal vi jo lege med Saraya, som vi fik gratis i det sidste event. Kan vi lige se en gang her. Hvor er en hero? Hero progression her. Der er så nogle af dem, jeg overlever 1 med, selvom jeg ikke har dem. Det er så fordi, jeg spiller med dem de uger, der var gratis for eksempel. Og lige nu er dem, jeg har mulighed for at spille med, der kunne jeg jo vælge at spille med Saraya, som jeg er i gang med. Skal jeg op på level 5. Og så med Medivh, ham har jeg så ikke, men han er gratis nu. Så ham kunne man også godt tage op til level 5, men han er godt nok svær at spille som. Når man ikke har noget team at koordinere med, når man ikke har nogen folk at snakke med. Fordi han er ikke rigtig en spæk som så mange andre. Han kan ikke selv håndtere en lane. Eller det kan måske godt, men han er ikke selv effektiv til det. Det handler mere om at bruge hans mærkelige portal sammen med kammerater. Eller sammen med teammates. Så der skal lige at koordineres lidt bedre end bare almindeligvis. Så han må gemmes. Og så har jeg nogle af de her level 9. Som jeg går efter og skal håbe for ham det ikke. Hvorfor han ikke favorite ham der? Det burde han da være. Har de to der? Okay. Som jeg går efter for level 10. Men det må være til en anden dag. Vi kan tage den. Fordi så får man nogle af de her portraits inden, hvis man kombinerer dem. Hvad er det, jeg er forholdsvis tæt på? Jeg tror det er den der hedder. Det tror jeg, det er den der er. Rainer Tiger Silent på level 9. Carrigan er om 5 eller 6 eller sådan noget. Men der er ikke så langt op til level 10 med Rainer og Tigers, og så kan man lige tage Carrigan senere. Så er det den dejlige statistik her. Hvorvendeligt kommer maps, og med de der arena maps også med herinde, det er sådan lidt mærkeligt på en eller anden måde. Det er fordi, de laver de her ugenlige events, der hedder Arena. Hvor de så laver en sådan lidt unik spiltype, man skal spille. Ofte med, hvor man får random helte, eller får lov til at pick imellem en random selection helte. Og så skal man kæmpe, og så har de så maps, der så er unikke. Der er lavet specielt til det event, og hvis de kommer ind på den liste der, så bliver den der bare sådan spammet med sådan en helt lang liste på et tidspunkt. Og så nu havde jeg så to, jeg var 100% winrate på, fordi jeg kun har spillet 3 kampe, som jeg så har vundet, ikke? Så står det bare sådan altid sådan, så det her det er bare din bedste maps. Bare sådan, fuck, få nu det lort væk. Der må være en eller anden, eller håber, fordi de laver en eller anden mulighed for at fratrucere de der arena maps på en tidspunkt. Så tager vi lige bot den her gang.
Hvor den der to sidste gang? Battle commencing in. Jeg tror jeg starter igen. Det kunne ikke godt være, at vi skulle tage en anden name. Bare, altså nu havde jeg sådan, okay. Der er sådan okay god erfaring med det, ikke? Kom nu, Sylph. Nu havde jeg okay god erfaring med det, det kan godt være sådan en fordel, sådan ligesom at... Det, med, det der ligesom virker for en, fortsæt med det, sådan, så man får ydet endnu mere, bliver endnu bedre til det. Bliver noget skarpere med det build. Men der er også en god idé i bare sådan at blive med at prøve, sådan at man ligesom prøver det hele, få et lidt overblik over, hvad hun kan. Hvad mulighederne måske. Okay, de gør nok kun to hernede, guys. Jeg ved, om jeg ikke bruger den, når jeg skyder til den. Nej, jeg forbruger det sgu ikke ved at skyde ting af. Den tænker bare kun på cool der. Kom så, please. Nu! No. Jamen, jeg har ikke fået den kryst endnu. Fordi jeg behøver ikke nødvendigvis at finde ud af, sådan, det her det billede, jeg er bedst med. Meget tidligt. Og hvis det egentlig er, så kan man altså læse nogle guides til sådan. Hvad for nogle skills de foretrækker, man tager, for man ligesom får en af mulighederne et godt billede. Så, 10 mere damage. Der. Jeg kan også se, at man starter ud med godt nok meget hurtigt at få brugt dem herop. Når man ikke får den her reduceret kugle. Altså, så siger vi så, hey, vil du ikke gerne skade mig lidt? Fuck. Jeg er lidt sadist, så jeg kan faktisk godt lide det. Man skal skade den her. Jeg tror, de skal komme ned i the mines. Looking forward to it. Kom så, drenge. Nu tager vi det. Please help. Op, fik jeg lige absorbet de her toner, så vi kan få noget ekstra. Er det tid til boss nu? Det er tid til boss nu. Hop han lige ud, og så kommer han lige ned igen. Hey, jeg glemte at bestille andet. Og hvis det også han gjorde. Han glemte min døde krop. Lige for at slippe den der ud. Jeg græder den, den er det sted. Han er rigtig kriger. Ja, okay, de fik den stærkeste så. Nu skal vi stå langt. Nu er jeg lige ned på den her. Jeg leger lidt. Glob skadet, okay, det er den. Det er den afhænger af. Det er der en. Kom så. Oh.
ser da ikke værst ud. Så er det måske lige frisk nok, det der. Please! Okay, så. Så meget tysk er det heller ikke meningen, jeg skal tage. Han har bare lige sådan, man har lige sådan et næsten split sekund til lige at tage ud af al den skade, og så gør det om til mana, eller whatever man kalder det, energy. Basic attack size. Okay, der får den så højere op hurtigere. Det kan vi godt tage. Den kan vi godt fortsætte med. Jeg tror, at den er to sidste gang. Vi må se, om vi kan få den til at virke lige så godt igen. Beautiful, eller? Beautiful. Men nu skal vi ned i The Mines City. Er der ikke noget countdown? Der er ikke noget countdown. Nå, så skulle jeg blive bundet og soaked XP sig i stedet for. Just like that. Promising, but not good enough. Pedro lille for. Kan man godt sige, at Saria hun har schadenfreude, ja? Ja? Okay, fantastisk dårlig joke, men. Det var lige et lille ordspil i det mindste. Whee! Nok lige lade til at komme ned i minerne der. Så vi får dræbt nogle folk. Nu går det ellers min quest. Sådan der er jeg næsten færdig med. Så nu må man sige, går fint. Klubs er lidt bagefter med til gengæld. Sådan, der er det godt. Lad os lige se her engang. Okay, det er de to, den der. Jeg skal passe på, at de er dernede. Lad os lige storme her og lege lidt med dem. Shield activated. Så gav han bare en auto-attack over dig, og så auto-attacker dem selvfølgelig ikke, fordi de ikke er hostile endnu. Ja, ja. Oh shit. Sol'jin fik lige nogle tests der. Nu fik jeg lige nogle tests her. Det er da helt utroligt, så egentlig, ja. Jeg er selvfølgelig også den eneste, der fedt rundt dernede, efter Sol'jin han dør. Det lægger jeg selvfølgelig lagt mærke til, jeg skulle nok lige have hjulpet ham lidt, måske. Sådan er det. Han er pis for ham der. Åh, du er tæt på det der. Fedt, han er rundt derovre. Er han en eller anden forstyrret bot, eller hvad? Godt, drej. Skal vi ned og have bossen hernede? Må jeg lige tage det sammen? Dude, kom, du bliver skændet. Det hjælper sig ikke så meget. Okay, det er bare en meget nederen sted, vi fanger det her. Det var helt ringe det der, det var helt vildt ringe. Altså, nu må jeg fandme lige tage mig lidt sammen. I was too late. Ja, det var det nok. You was too dumb.
Og så nu står vi ud i, at det er mig, der har lavet mest damage igen. En eller anden spæk grund. Jeg er klar over en high damage tank, men stadigvæk. Det må da være lidt en lille smule pinligt for. Både Ragnaros, der har fantastisk damage, og Sulgin også. Det enkelte, der er så lidt pinligt for mig, det er så antal deaths. Eller så ikke så prængende. 5 styk. Lad os lige komme hen og hjælpe folk. Den var god. Bare så meget over. Rinden, der kan jeg sætte godt, han er rigtig godt. Okay, men så fordi mit skjold fungerer så kort tid i gangen, så bør jeg først aktivere det. Okay, nu fik jeg også det her. Og jeg først aktiverer i det, de lige er for skade. Godt der. At high energy vil gerne have armor. Tak. Oppe der. Okay. Så jeg går lige op top. Skal jeg XP for... All around the world. Okay, klokken 2:45. Jeg vil nok have lavet stop ikke for sent efter klokken. Efter klokken 3. Jeg måske skulle lige prøve at ramme mig her. Jeg vil gerne lige have den her. Mange tak. Det er bare et forsøg på at forklare min quest. Okay. Jeg har en tredjedel. Nu er det altid spurgt, så... Burde kunne lade sig gøre. Så lad os lige heroppe, skal vi skyde på den her. Okay, hvis du går et bot, så bliver jeg hoppet op. Og så skal vi lige gøre sådan her. Undskyld mig, tak. Kom så. Kom så. Okay. No! No! Det var så tæt på, mand! Jeg skulle spamme min skjoldknap lige sådan en millisekund før, så havde jeg fået den, mand. Jeg trykker desværre for sent. Så fik jeg mig lige med det godt dame auto-attack der. Ellers er det okay. Reduce cooldowns at high energy. Second ally. Åh, den kunne være rar at få den der. Den kunne faktisk være meget rar at få, ellers fordi den virker på begge mine skjold, jo. Dude, vi skal ned til mines. Nu kan det måske være en popular vote her. Skal vi have sådan, så vi får et ekstra skjold, så vi kan shielde 2 af mine allies, eller skal vi være sådan, så vi får lavere cooldown? Dammit, desværre. Kom nu ned, bot. Okay, nej, vi har en bot.
der er ude, det giver nogle tæsk. Ouch. Nu skal jeg bare hurtigt hjem. Lad os tage den der. Lav cooldown. Den der med to shields, den er godt nok helt vildt god. Man spiller godt nok ikke, hvem der får det andet shield, men lige i nærheden. Men den er rigtig, rigtig god til, når der er teamfights til sidst, hvor hele holdet er samlet, hvor man lige kaster den ind på en, der er rigtig meget brug for det, og så er der en anden random en, der får det. Eller jeg ved ikke, om det er den, der laver energi, eller whatever. Lad os bare sige det random. Men nu går vi i stedet for. Og fik kun 20, det er faktisk ikke sådan noget. Men vi fik moralsk victory ved at dræbe hele deres hold. Så. Men er så okay. Men nu tog vi i stedet for sådan så alle vores ting og lave cooldown, og det er så ikke. Jeg kan vide om det er så. Ej, det er nok kun de her almindelige abilities. Så det vil sige, at jeg både mit eget skjold og den skjold, jeg giver på andre. For at lave cooldown. Det der så bliver lidt ligegyldigt, den her particle grenade, som har lidt for lang cooldown på nogle af de tidspunkt. Fordi jeg ikke valgte med at tage en level 1 ability. Det gør den kortere. Men man får nemlig en ability på level 20, som gør, at den stort set bliver negligeret. Nu er der faktisk nogle af de hernede, der har taget den der. Kom og se, hvor tyngde kommer. God damn it. Okay, vi har kun to deaths siden sidst, vi kiggede. Men vi er lidt bagefter på XP, specielt fordi vi har Ragnaros, der bare går helt amok. Men det er nok med hans wave clearing. Eller lane clearing, som han jo har. Miss damage også, men okay, marken. Ikke just imponerende. Og hele vores hold er nede, mand. Hold op. Det var godt nok ringe encounter, så vi fik lavet. Så får de garanteret nu. De får sikkert begge vores tårne nu. Hvilket er lidt noget pis, om vi gør det lidt bagefter. Jeg mister ikke med mines, så det er noget lort det her. Noget rigtig lort, fordi hvis vi smutter for... Åh, de fik den nederste, men de løber nok bare ned og tager den nu. Hvis de smutter fra... problemet er lidt, hvis de har begge to, ikke? Altså vi smutter fra, så bliver vores base automatisk presset forholdsvis meget. Jeg må blive med. Okay. Sådan der, men vi skal sgu ned i minerne nu. We need this. Kom så, ned i vores mineværs. Please! No, fuck. Bare for dig. Masser af delicious energi. Som vi kan bruge senere til at kaste i hud på de onde. I like it. Okay. Det ser pisse godt det der. Det var en hurtig nækker. Det gjorde han sørme. Åh, så fik jeg lidt tæsk. Det er sådan, at man kan tage, hvor man bare negligerer cooldown på ens particle cannon. Så jeg skal gå efter den der, hvis man har high skills, lige fyrer et eller andet, så får man lige shield igen. Men vi tager altså den der. Og så håber på, at vi ikke klarer sig ud af den her. Det går 3 mod 2. Sylvanas, han er nede. Hun er nede. Sul'jin er også færdig. Nu skal du bare tage væk, mester. Helst hurtigt muligt.
hurtigt som muligt. Hurtigt som muligt. Så må vi lige nøjes med at stå og skyde lidt på dem hernede. En mand op endnu. 20 sekunder, så jeg er med. Løb for sit liv, Ragnaross. Godt det der. Slap væk. Der har vi en, der kan defende, og de kommer hjem lidt storm med deres goddamn objective her. Lad os se, om vi kan lave den. Kom op. Skade der, skulle have taget skjold i stedet for. Men okay. Oh, scheisse. Nå. Goddag, Ravnen. Jeg har hilset. Jeg sidder lige og prøver at gøre et desperat forsøg på at på at blive bedre med Saraya. MVP. Nice. Nice, Ravnen. Jamen, det kan ikke passe, fordi jeg er derinde cirka hver anden dag, så jeg ved ikke helt, hvorfor jeres server siger, at jeg kan være inde i 2 uger. Jamen, han får også en herfra. Han var nok den mest irriterende modspiller. Nu se, jeg får nok ikke lige op på level 5. Jeg skal nok lige tage en kamp til med en. Hvis jeg klarer lige så dårligt næste gang, så bliver jeg ikke level 5 endnu. Men lad os lige prøve at tage den sidste kamp, så. Ja, det burde det være på nu. Sæt dem bare lige i køen med det samme. Så må vi se. Jeg forventer om 2 minutters køetid, cirka. Jeg ved ikke, hvad vi skal kigge på. Vi skal kigge på nogle skins. Det kan være, der er nogle seje Masterskins, jeg ikke har endnu. Rullemiddel, du må have en god dag. Du må også have en god dag, Ravnen. Det var hyggeligt, du var med ind og kigge med, selvom det var meget, meget kort. Du lige var inde. Bare inden for at lave en joke, måske. Det skal også plads til. Men på nuværende tidspunkt, der går jeg lidt efter at spille helten op. Max spiller 10. De største er dem, og det er derefter, man kan købe det her Masterskin til dem. Hvor de som regel bliver mere badass. Men i og med, at når jeg får dem op level 10, så stopper jeg med at spille med dem, fordi så leveler andre op i stedet for. Så jeg ikke så meget brug af de masterskins, jeg har købt indtil videre. Men jeg har købt nogle af dem. Prøv at se, hvis vi fjerner den her hide room, så kan vi se, hvad for nogle der er ejet. Kan vi ikke det? Hvad er det lige, den viser? Den her, den kan jeg købe, fordi jeg har den level 10, men jeg tror også ikke, jeg har købt den endnu. Den der, sådan er set med. Okay, så jeg købte lige Ming for eksempel. Og nu kommer vi så ind i en kamp, så glæder mig lige til at se holdopsætningen her. Giver vi en anden tank? Det er lækkert. 2 assassins og 1 spec, så det vil sige, at ingen healer. Det gør det selvfølgelig lidt dangerous. Igen, det var også det, der skete sidst. Det er godt nok ofte, at jeg får den her Brixis holdout i quick match. Jeg ved ikke helt, om den er forfordelt. Hvordan, nu lavede du den der tekst, der du har indsat. Jeg kan se den markere mit navn. Sådan, er det bare et eller andet udopstegn user eller streamer eller sådan, man bruger? Er det sådan en kommando til det? For det kunne da godt være meget praktisk. Man kan altid finde en command list et eller andet sted til hvad for nogle specielle filter, man kan lave i i chatten. Der er damage dealt. Det er den, jeg kunne også prøve at gå efter.
Systems online. 10 seconds. 5. Nu prøver den der. 3, 2, 1. Facility online. The battle begins! Det er simpelthen bare en anden måde at bygge hendes energy op på nu, at hvis jeg giver dem shield, at så hvis de, når de laver skade, dem der har skjold på. De, de har også meget shield. Oh, yeah, yeah. Gør det bedre til at ramme dem der, jeg synes ikke helt, jeg lige er spidsen klasse endnu. Det er jo, som skal lige passe lidt på. Okay, der er 3v3 lige nu. Nu har jeg lige kastet den på hende der. Godt. Og stemmen er rimelig højt op. Jeg skal se om vi får den brugt til et eller andet godt. Ouch! Okay. Jeg har min life team er meget langt nede. Jeg kan ikke bruge det så meget godt. Shhh, okay. Det er svært at kontrollere beacons med en stående helt. Prøv at liste op så. Bum. Er det 4 vi får? Ej, der er lige lidt tid til vi får det næste igen. Hvad skal vi gå efter her nu? Jeg prøver at få Soraya på at køre. Få lavet noget godt game med hende. Whoop. Jeg har bare ikke vildt meget erfaring med hende, må jeg tilstå. Begrænser sig faktisk til det spil, jeg har spillet lige her. Så indtil videre at lave erfaring endnu. Og så. Det kan vi. 7 sekunder endnu. 8 sekunder nu. Så er det der. Jeg kan godt lave min aske og bedre, eller jeg kan godt lave deres... Puk! Skal den her. Very important. Okay, så vær et nu. Et punkt. Vi skal helst have begge to. Okay, det er så godt lige nu. Ouch, vi ses. Pisse, jeg nåede ikke engang kaste min skjold på ham der. Altså, det er selvfølgelig givet, at min skjold havde taget, at han fik mindre skade, men det der opbygning havde ikke rigtig hjulpet mig noget, hvis jeg lige ville døde. Godt, Tracer. Jeg prøver lige hernede og så lige se. Døde to gange. Det er ikke smukt, men nu må jeg skal bare løbe på gangen, fordi der er ikke lige en dørshold her. Jeg har en tank, 4. De har mere damage end os, så. Ja,
Ja, du måske have noget shield, der jeg havde. Desværre cooldown på den stadigvæk. Kom nu. Dammit. Jeg stod lige lidt bedre end jeg gjorde. Okay. We are clear of the Zerg. Who designed this ramshackle facility? Sådan, altså. Få dem mere. Au, please let me go. Please let me live. Godt, det der. Skal til væk. Synes jeg ligesom, jeg har deltaget det, jeg skulle. Åh, okay, måske lige stå ned og give et skjold, hvis jeg kan nå det. Kom her. Få et skjold. And you get a shield. And you get a shield. Godt, det der, dreng. Til sig hjem til basen. Kunne du en dyne og sige, det var det? Okay, den ser lidt kritisk ud hernede. Okay, det er måske ikke en... Altså, vi bliver nødt til at tage XP'en, jeg bliver nødt til at stoppe dernede, men... Det havde i bund og grund nok været bedre egentlig, hvis jeg løb rundt sammen med et hold. I og med, at jeg kan give skold og sådan noget. Ja, okay, så fik den første. 20-15 nu. Ja, det må man ikke kan. Man kan ikke have de her søgs, de bliver agitatet. Det er helst det. Men herlig oplevelse. Hvis det første kunne have stået fort der. Det er bare her. Jeg har to nu. To stående. Og der var en af dem. Ouch. Okay, vi føles lidt næste der. Ouch. Ah, desværre. Desværre. Selvom han ser big skills, kunne ikke lige nå komme og redde mig. Jeg er simpelthen dødstømt. Hoppe der. Vi er ikke så langt bagefter i XP heldigvis heller. Jeg kan da løbe ned og tage dem hernede, dem skal jeg lige huske på. Nu har jeg en quest med det, så kan jeg lige så godt bare ramme ned og tage dem. Kom så, please. Please, der er den der. Please! Den sakker for sig den. For satan, de der udhulet op, mand. Please, giv mig det skide skjold. Giv mig det skide skjold. Skjold hedder det. SQJOLD. Ikke SJOLD. Skjold. Ja, dammit mand, jeg fik ikke det her skjold igen. Hvad fanden er det? Hvad er det for en useless tank? Valhalla, du var synd for Valhalla der. Hun havde... Hun var så tæt på ham. Det var lidt useless, det der 100-0. Det er bare defend all the way. Og det kommer til top, så det er det, jeg skal op.
skal have en eller anden, der gerne vil. Okay, det var lidt useless, det der. Jeg synes, spillede en dårlig end sidste gang. Spill ammo. Prøv at stå hurtigt og tjekke, hvad... Hvad synes jeg er kommet igen? Jeg prøver lige at tjekke, hvad der er for nogle skills, den foretræder igen, fordi... The Guides and... Hvad den har? Saraya. Bon. TIA Plus. Han vurderede sådan. Det var ikke helt Saraya, det der. Der var hun. Time to go. Ja, det er lidt nogle anderledes nogle. Og så er det så også den her ability, hvad hedder den? Cooldown reset ting. Som de her normale guides faktisk ofte vælger at sige, den her godt tager. Please, spare me. Kan de gøre, at den er second ally der? Og hvis jeg skulle tage den. Men den her reset, den tager jeg dog ikke. Den er ikke... ain't good enough. Ah, damn, hvorfor løber jeg ind i slåsser? Dør. Så jeg er da godt klar, at jeg dør det også. Men I skal da ikke bare lave sådan en teamkamp, når I er i undertal. Godt det der. Ups, pis. Okay, nu skal jeg tænke til at væk meget hurtigt. Ikke godt ud her. Det ser ikke for godt ud. Godt det der. Man kan bare lige ved at bygge det der op, så skal vi lige hurtigt stoppe med. Meget hurtigt. Gør vi lige det at rende herop. Group up, focus up. Group up, focus up. Det er væk, meget hurtigt. Meget hurtigt. Så tager jeg på borgen nu. Så mister vi bunden imens. Godt det der. Hold den her gå mens. Ah, den. Den gik ikke. Tabte desværre. MVP. Ja, den gik ikke lige til mig i hvert fald, den MVP. Det kan jeg godt forstå. They hate me, man.
Jeg kommer lige med på holdet, fordi jeg lavede meget damage til de cirk, der kom. Ja, det skulle ikke særlig godt. Jeg tror, det kræver en del flere spil, før jeg lige får lært hende her Soraya kende. Før jeg... Nu, selvom jeg får hende op på level 5, så kan jeg selvfølgelig bruge hende i ranked, men ja, ærligt talt, jeg føler mig sgu ikke helt... Jeg føler mig ikke helt tryg ved, at jeg skulle tage hende afsted i den. Jeg tror sgu bare, jeg falder. Jeg fik heller ikke nok XP til at komme på level 5. Men jeg kom derover. Prøv at se, det ser ikke... Det her, det ser ikke ud som, at jeg fik over halvdelen hernede til, vel? Men jeg mangler kun... Jeg fik den kun vise. Jeg forstår slet ikke det der, fordi det her er tydeligvis ikke halvvejs hernede. Halvvejs... Eller den her, hvis vi forlænger den med dobbelt, ender den da kun cirka her eller sådan noget. Ja, ja. Men en match for level 5. Det må også være godt nok. Det er der, hvor vi efterlader den i dag. Så må I have det godt derude. God mandag. Mandag er godt nok at være lidt hård at komme i gang med. Men jeg håber da, at jeg kunne bidrage lidt med at gøre den en lille smule. Så må I have det godt. Pas nu på hinanden og spil noget godt. Klar det bedre, end jeg gør.